Hej, vil du skabe gode minder sammen med din baby? Babytummel er et hold, hvor vi gennem en legende tilgang har fokus på barnets udvikling. Her kan indgå både sansestimulering, motoriktræning, babymassage, musikleje og meget mere. Alt sammen noget, der også kan inspirere til hyggestunder mellem barn og voksen hjemme på stuegulvet. Vi starter snart nye tummelhold. Skal I være med, så ring ned til os på klinikken.